så er det nu lufthavnen i. Og vi har ikke lige mødtes med de andre boys, men vi er på vej til Sunny, jo ikke? Nej, så kun været i 2 timer, så det er godt. Så nu skal vi vente 45 minutter på, at vi overhovedet kan aflevere vores tasker. Er det ikke det der, hvor man sådan kan dreje på? Noget flyde. Og vi fik skældt ud af en eller anden flymand, vi har været hen og købt mad. Så det er jo rimelig fedt. Vi har fået armbånd. 2.000 for det armbånd for 12 fester. Og vi ved ikke helt, hvad det er for noget. Men vi tror, vi er blevet stavet. Vi er lige begyndt at køre. Jeg har hørt, der er kakelakker. Og så lige om lidt skal vi hen til en eller anden lortefest uden fri bar. Ham, der står med kameraet lige nu, han er fucking irriterende, og det har han været hele turen. Ja, yes, game guy. Hun er med tilbage på hotellet. Så vi har et godt tip her til Sunny Beach. Kom. Skal lade være med at købe Petters Shoulders. Det. Og så status er lige nu, vi er lige kommet ud fra klubben. Kører mig og Nars var varme nok til at blive til klokken 3 eller et eller andet. Så de andre var 3 tabere til hjem. Men nu er vi på vej til Hotel Sheikah, hvor vi bor, for at ramme en stabil nøgenbadning. Se godt ud der, Thomas. Tak. Kan I for gud, hvad laver I? Så nu siger vi fandme godnat. Nasser og mig, vi er helt færdige. Så vi caller den night. Vi er nu stået op og i gang med at finde noget morgenmad. Selvom mig og Nasser var dem, der var senest ude, så er vi stadig nødt til at være vigtige for at kunne. Ja. Så visning af, hvad vi spiser. Det er fucking klamt. Ej, det er morgen, ikke? Jamen, nu skal vi ud og kigge udenfor. Som I kan se, så ligger vi luksus tæt på stranden. Skal vi nøgenbade i dag? Ja, nøgenbade i dag. Er sådan pænt ud af det hele? Ja. Jeg føler, det er ret varmt. Jeg har fået de her, briller. De fakeste Ray-Bans i hele Bulgarien. Ja, 10 af deres par penge. Så har jeg købt Nasser, tror jeg. Og så har Alex, han har købt en Liverpool-trøje med med Van Dijk bagpå, ikke? Alex, han forstår ikke noget. Okay, Alex, han troede, den kostede 30 i det hele, men han sagde 15 og 30, og så siger Alex, okay, så tager vi 2 på 20, og så sagde han, jo, fuck off. Jeg står dernede. Ja. Stod af, før du kiggede på. Spørg, må jeg kæde på en hund? Ja, så går jeg ned. Begynder at kæde på den, siger hun. Ja, du skal lige passe på, den er ikke så fin. Den er mest af kælder. Mest af kælder. Og så ved jeg, hvad fanden, og så får jeg der. Får jeg der, og der, og der. Så må jeg kan ikke bruge den de næste 3 dage. Den ud bare i hånden, mand. Så er der bunder! Skål! Vi har fået en meget lille shot her. Ja, det kan ikke. Vi er ædru. Så nu er jeg på simpelthen bare, jeg tror, I får noget mad. Og så skal vi sgu blive på den efter. Er det lidt skam, vi skal købe mad først? Muligvis. Så vi har fandme fået aftensmad. Det var bedre aftensmad. Og her har vi fake chicken nuggets eller noget. Det er gult. Med bræk. Nå, så det ser jo rigtig lækkert ud også. Prøv at se, prøv at se, nej. Prøv at se, der er en chili. Okay. Okay. Syttede du lige på den? Nå! Fuck scam tours. Bunder! Vi har opkaldt det her rejsebureau for scam tours nu. Kan Kristoffer drikke ud? Selvfølgelig kan det. Kan Kristoffer drikke? Der er selvfølgelig kan det. Kan Nasser drikke ud? Selvfølgelig kan det. Kan Nasser drikke ud?
Kan Nasser drikke ud? Selvfølgelig kan han. Kan Christoffer drikke ud? Selvfølgelig kan det. Kan Christoffer drikke ud? Vi har fået nogle drinks, og nu skal vi mod byen, ikke? 35 øl. Vi ruinerede dem. Vi tjener ikke noget på os. Jeg prøver at høre, det der skete i går, det var, jeg vandt på Gentleman's Club. 100 euro. Nej, 100 leva. Private dance. Fuck. Jeg vil gerne anbefale, men så sagde hun til mig, come back tomorrow, baby. Så klokken er nu 5:30, og jeg er lige kommet hjem, og jeg var nødt til at gå ind på hotellet for at få en eller anden dum dame til at åbne døren, og jeg ligger hjemme, altså, så fucking ligger og snorker. Vi skyndte os med beerpong på en med Scam Tours, og så skulle vi bare spise på en restaurant, og de spillede ikke engang beerpong overhovedet. Må vi se? Hvert af deres fucking business, der er sådan en ting, de siger på hver stop, og siger sådan, og så er det tid til at svinge rundt med jeres kort, og så gør Nasser det selvfølgelig. Og så flyver vi væk. Nasser blevet skabt. Ja, nu skal jeg betale 500 igen. Så er vi på vej ned til morgenmad, fordi vi misser morgenmad. Og så vil vi gerne finde noget morgenmad derude. Og så skal vi bare fyre af så meget champagne, vi kan. Det skal drikkes, det skal skrøjtes. Fuck af med det lort, man. Eller ude på problemet. Du kan Kardashian dejlig. Jeg vil sige, at finder dig som en udvis. Du vil endelig komme afsted. Efter en time senere. Bruserende vin. Ja, det er ikke engang fucking champagne. Det er muserende vin. Jeg hader muserende vin. Hvor er champagne? Ja, hvor er vores fucking champagne? Skål! Det er okay. Det er okay. No problem. I'm so sorry, man. Thank you. NASA, det er nu. NASA. NASA. Så status er, NASA er helt flækket. Kommer til at flække fucking masken. Boysene har en fuldkommen blackoutet. Både Gustav og Christoffer. Blackoutet efter champagnefesten. Han er fortjent af... Ej, Kors Chris. Det er den fucking Nasser-sæk. Vi skal noget spise. Ej, det er ren lort. Det er ren lort. Personligt vil jeg sige, at du skal drikke mere end fri bare kan tilbyde for at spise det her lort. Han har mistet alle vores kontanter, så nu sætter vi et lille plaster på såret og være med til Boys vs. Girls. Står vi i elevatoren på vej hen til den glade viking. Færdig. Så vil vi faktisk gerne have fest alligevel. Vi har drukket sådan 2-3 gange i dag. Så vi blev sådan fulde og ædru. Det er det. Jeg fandt min fucking 5 lever på jorden. Ja tak, man. Så er det levende. Hello, don't ban abortion. Let them choose their own bodies, brother. Ah!